Hvis det første, jeg siger, inden jeg lærer folk kende, er autist, så ryger samtlige fordomme ind lige på sekundet. For alle mennesker er det svært at komme gennem nøglehullet til kunstens verden. Men for folk med udviklingshæmning, blandt andet autister, er det ofte endnu sværere. Mike Palish er en af dem, som har hovedet fuld af musik, men havde svært ved at få udgivet sin kunst. Inde bag disse vinduer og døre fandtes der kun almindelig hjælp for autister. Men med et rummede huset pludselig også et pladeselskab. Altså det første møde, jeg mødte ham jo på trykkeriet der, hvor jeg arbejdede, hvor han var sådan chefens højre hånd. Og der var mit indtryk jo, at Mikkel han havde meget godt styr på det dernede, og han var sådan meget teknisk orienteret, ikke? Altså jeg havde ikke sådan lige forestillet mig, at han på nogen måde skulle skrive en sang eller noget. For mig var det en gåde, hvad der foregik i mit hoved. Jamen, jeg kender ham jo, da han startede på erhvervscenteret som lærer. Og så ret ind i ham der og fandt ud af, at han interesserede sig for musik, og så kom med en fredag bare lange den med slagsangen ud med det hele. Og så gik den slag i slag. Altså, jeg kan som dårligt huske det natte, men jeg lærte ham at kende der. Han startede som lærer, og jeg var der forvejen. Og, ja. Ja, først og fremmest så havde han jo baggrunden i orden. Han havde de folk bagved i orden, han havde de kontakter i orden bagved, der skulle til for at give det første skub ud over rampen. Ikke? Blandt andet Jesper Dukholz. Altså, det hjælper lidt at kunne skrive Jesper Dukholz, mand bag og tones på CV'et, som vennemand, der har lavet beatet til ens sang. Frem for at der står Hugo et eller andet i stedet for, ikke? Som ingen kender. Så alene det hjælper jo selvfølgelig gevaldigt på det. Altså, når manden står og siger overret til mig, at han mener, at det bliver et radiohit, så tænker man, okay, han har altså lavet rigtig mange hits, den her mand, så han ved nok lidt mere, hvad han snakker om, det fleste andre, ikke? Mike Palish er diagnostiseret som autist, men det har ikke afholdt ham fra hverken at arbejde normalt eller komponere musik. Mikes dagligdag foregår på forsikringsselskabet Almindelig Brand, hvor han arbejder som systemudvikler. Men selvom Mike er en dygtig arbejdskraft, har han altid haft ambitioner om at få udgivet sin musik. Jeg er længe gået og tænkt på det der med at beskrive med musik det her med pludselig at få en diagnose. Fra at vide, ikke at vide, hvad det er, der foregår til at så få en diagnose. Men ellers så kom den jo af, at Thomas Clausen, som jeg arbejder sammen med, bad om at få skrevet den her slagsang. Og så var det jo, altså, jeg ligesom sagde, bare råbte op i luften et eller andet sted, altså, wow, tænk sig, at vi kunne få sådan en eller anden slagsang for autisme. Altså, der mangler et eller andet, som kan gøre folk opmærksomme på det her. På, at autister er kreative mennesker. For det var det, jeg oplevede. Og så er det, Mikkel pludselig kommer, kan du bruge den her? Du ved ikke, altså, hvad? Altså, chok, den er virkelig god, den her. Og så skulle vi så indspille det i cartoonstudie, og så rullede lavinen. Troede, jeg var normal. Til en dag, jeg fik papir på, at jeg er bindegal. Og så var der et fantastisk drive og engagement bag de folk, som Mikkel og Thomas og hele holdet bag sangen. Som jeg tænkte, det her, det er et godt formål, altså vi kan godt være med til at udbrede kendskabet, hvis jeg kan, på nogen måde til autisme og Asperger. Så det var en meget nem beslutning for mig. De var søde og rare, og det var et meget behageligt projekt at være en del af. På pladen havde vi jo et budget, simpelthen, ikke? Og det skulle selvfølgelig holdes, men der må man jo så regne med noget goodwill fra, altså alligevel lidt goodwill fra produceren. Altså Jesper var jo selvfølgelig anderledes indstillet, end hvis det havde været en tilfældig fra gaden, der kom ind. Ikke? Altså han var jo mere åben over for at virkelig gøre det her færdigt og gøre det godt. Og det var vi selvfølgelig enormt glade for, og vi var også meget på. Altså vi ville også virkelig gerne have en single, der virkelig
sparket røv, altså virkelig vist fladet, ikke? Fordi at der bliver lavet så mange pædagogiske produktioner i den her branche, ikke? Hvilket man også kan høre, og det er måske meget af det er kun de mennesker, der laver det, og deres familie og venner, der har lyst til at høre på det, ikke? Vi vil gerne lave noget, som noget langt ud. Og så Mikkel kommer med sangen, og der sker noget, og vi får pengene, vi søger. Jamen, så kommer drømmen jo tættere på, ikke? Altså, da vi lavede det, havde vi jo ikke sådan lige nogen forventninger til, hvad skal der ske? Vi ville bare gerne ud med musikken, ikke? Men vi havde selvfølgelig også en forventning om at få singlen solgt. Sådan, der var ingen af os, der troede, det var nemt. Men vi havde håbet da på, at i hvert fald miljøet omkring det ville støtte det meget. Det har det også gjort. Og især Landsforeningen for Autisme har faktisk været rigtig gode til at give os komme lidt ud af spillet og få sendt pladen ud, så man kunne downloade den. Altså, vi lavede vores egen hjemmeside, ja, som Mikkel bestyrer, som er webmaster på, ikke? Men vi blev lidt skuffede faktisk over salget til det autismemiljøet i Danmark. Det gik meget trægt. Der viste sig, at man skulle faktisk ringe til folk, personligt nærmest, for at få solgt en plade, ikke? Og det var der ingen af os, der havde tid til. Altså, nej. Der kan man godt se, der er det faktisk svært at komme af med sådan et produkt nu om dagen, fordi der måske er så mange, der laver musik, ikke? Ja, man skal have en lille salgsafdeling PR, folk der ikke bestiller andet end at ringe rundt, ikke? Ja, det var det. Og det havde vi jo ikke tid til. Vi går på arbejde hver for sig, kan man sige, ja, ikke? Og vi havde jo nogle folk her på Center for Autisme, som kunne hjælpe os. Og det gjorde de også med at pakke og sende osv. Og vi fik jo også solgt noget. Men man kan sige, det er især, når man kommer ud og optræder faktisk, at der sælger man pladerne. Jamen, det man kan sige, mødet med Mike, altså var jo... altså, det var godt med hensyn til, at vi kom videre med at udbygge, altså at vi fik større ambitioner, simpelthen. Det var Mike jo med til at sætte i skub. Men jeg vidste meget om autisme før, fordi jeg havde arbejdet med det i en 5-6 år. Og jeg er uddannet fra universitetet i psykologi og så videre, så det interesserede mig jo. Og det har været super spændende at arbejde med mennesker, som ikke bare har de letteste vilkår, men som, hvor det virkelig kræver mere. Også af mig, ikke? Altså, det har jeg fået utrolig meget ud af. Altså, før i tiden var der meget et problem med, at man, hvad der hed pædagoger, der er en eller anden grund var nærheden, eller de sociale, men rådgiver på kommunen og andre, mente, at de var dem, der skulle fortælle mig, hvordan jeg følte, og hvad jeg synes var rart, og så videre, fordi jeg var autist. Men altså, det er ikke det store problem længere, men måske også fordi, jeg er en af de få, der rent faktisk kan finde ud af at slå i bordet og slå fra mig, altså verbalt, og fortælle dem, at nu må de altså se og kigge på mig, og må de se og høre efter, hvad jeg siger, i stedet for at prøve på at fortælle mig, hvad jeg er. Altså, så sad man over med ham der, den mandlige psykiater der, og spørger ham, hvordan hans kone ville have det, hvis han kom hjem, for prøve på at fortælle hende, hvordan det var at være kvinde. Og man ikke kunne så også ville kigge på ham og sige, må du altså lige høre efter, det er mig, der er kvinde, det er mig, der ved, hvad det er, ikke dig. Nogen siger, vi er gale, men hvem er det, der er normale? Vi synes fandme, det er trist. For mig var det en gåde, hvad der foregik i mit hoved. Ikke tiden til at gå uden helt at forstå. Troede jeg var normal til en dag, jeg fik papir på, at jeg er bindegal. Når vi fiser rundt i verden, kugle, skøre, bindegale, vi har det på papir. Nogen siger, vi er gale, men hvem er det, der er normale? Vi synes fandme, det er trist, når det bedste er nyder livet som en helt normal artist. Tag en chance, vær en super optimist. Nyder livet som en helt normal artist. Nyder livet. Det er jeg blandt venner, vi hvordan det ender. Et sammenhold som få, og hvordan det så skal gå. Jeg har lært en del om tro, håb og venner.
venskaber, intet er normalt. Når vi viser rundt i verden, kunne skøre bengale og i kor, vi siger, vi har det på papir. Nogen siger, vi er gale, men hvem er det, der er normale? Vi synes fandme, det er trist, når det bedste er nyt af livet, som en helt normal artist. Tag en chance, vær en super optimist. Altså, vi vil først og fremmest spille i Danmark jo, og, men vi vil også gerne ud i Norden, og ja, Tyskland og England kunne man også forestille sig, at der var et stort marked inden for autismeområdet, og det er jo så mest de mennesker, der enten har autisme eller er knyttet til området som sådan, familie og venner, som kan være interesseret i og med, at vi jo nogle gange behandler, hvordan det er at være autist.